Hej. Jeg vil gerne finde ud af, hvor mange kubikcentimeter denne terning er. Jeg starter med at veje terningen. Den vejer 8 gram. Så tager jeg dette måleglas og fylder op med 50 ml. Det er faktisk lige meget, hvor langt man fylder den op. Bare noget, man kan huske. Så putter jeg denne terning ned i bæreglasset, måleglasset, og den forhøjes med 1 ml. Så terningen er lig 1 kubikcentimeter, fordi at 1 ml er 1 kubikcentimeter. Det skriver jeg ned. Terning er lig 1 ml. 1 ml lig 1 kubikcentimeter. Nu vil jeg finde ud af, hvor mange kubikcentimeter denne er. Vi laver processen i gang til. Jeg vejer denne stang. Den vejer 28. Jeg fylder denne op med denne gang 100 ml. Nej, det gør jeg ikke. Med 70 ml. Selvfølgelig. Nej, jeg fylder den op med 50 ml. Og putter denne terning ned i. Den blev forhøjet med 10 ml. Så derfor skriver vi ned her. Terningen er lig 10 ml. 1 ml i lig 1 kubikcentimeter. Så derfor er denne terning i lig 10 kubikcentimeter. Fordi 1 ml er jo i lig 10 kubikcentimeter. Sådan finder man ud af, hvor mange kubikcentimeter terninger er. Lige meget hvor store de er, og hvor små de er. Man skal bare have større målerglas.